Ja, det tror jeg. Godt, vi skal se, hvad vi lavede forrige mandag, hvor vi lavede nogle walks, hvor vi var side by side, hvor vi gik, hvor vi var sådan synkrone, hvor vi ligesom rockede på stedet, og hvor vi var asynkrone, hvor man ligesom kommer ind i den asynkrone med dobbelt sat bag på, og man kan ligesom gå frem og tilbage i asynkrone, sådan her. Og dobbeltsætte for at komme tilbage til synkronisen. Og så lavede vi en variant, hvor herren er lidt ind for dig. Nu er det lidt asynkronisk, så det var... Og så den tredje vej, vi lavede, hvor vi lavede cirka... Det var det, tror jeg. Ja.